one cup of coffee? No, Okay. I don't know what that is. Som man muligvis kan se, så er vores chauffør på vej tilbage. Men helvede, han så har fundet køretøjet. Jeg synes engang, jeg har læst i en bog omkring bjergbestigning, at man aldrig må gå væk fra sit køretøj. Men den bog har han nok ikke læst. Det blæser. Ja, det er lort at være. Prøv at se her. Jamen, jeg kan jo ikke se noget. Nej, men du kan jo... Jeg optager bare noget hvidt. Ja, men det er jo ikke så meget det. Det er jo mere... Ja. Ja, det er jo lidt svært, det. Ja. Det er rigtig skidt. Jeg ved, at man kan se ham på videoen. Han er en polarbjørn, altså. Ja. Han har ikke engang handsker på. Vi lader ham stå lidt. Det er hyggeligt.